det er godt, vi har det. Ja.
jeg kan fange. Hvad? Hvad sagde du? Jeg skulle give af derovre. Nej, men så skal jeg hen og... Nej, det er lige nok så nu. Fortæl en historie, han. Hvor mange var der? 14. Så, Nordtag. Ja. Nej, det er jo det, jeg kommer i tanke om, at far og så Johannes her, det fiskeri her, han er jo besøgt så meget i forhold, så det fiskeri, han har lavet alle organer, og så han har været en god mand på, så det er virkelig sjovt nok at se. Tin og nødvendig god. Så det har et 500 år igen. Det tog der jo helt. Jeg har ført til 3 år fra for god. Men vi har begyndt den åbne fra den 9. september. På vej ind der, på man sprog. Ja, det er jo så lidt faktisk fløjt. Det var ikke det bedste til det første. Ja, det er det. Ja, jeg tror på det. Ja, det er 10 og nødt, der vi har i 500 igen, der er 520 mennesker. I 5 hus. Ja. Men den de til gå, der har en rigtig på 4 dage. Det står, hvad der har været i det. Der har en... Du prøver at se at se. Der har en på gård. Ja, der tog til gå, så er det syg. Det var jo længere i handen, de har en 4-5 gården. Der var 5 gården i havn. Der var 5 gården i havn. Men der står altså mange gange, hvor mange vi tager nogle morgen af. Den tog stor dag. Der står der bare så mange år. Den grænser. Ja. Der er ikke noget, vi tog morgen af.
Ja, der er ved at de til flod, ja. Men der er lidt gift i det. Han står nogle mand, der var i... Altså, det står han ved det også, altså nogle gamle. Men det her, det er ret godt. Og hvad er de håb, for der er store navn, jeg er fast mange. Det her, det er på 7. Nej, det er så dyrt, jeg tænkte ikke over. Jeg glemmer aldrig i hans rej, der var der rej, hvor han stod, han er søn. Og de bedste var han, de far, han var der. Han sprang ned i havet, og hvad det stod hvor det var han lige der. Han begyndte at stå. Ja, du kører hjem, med en husvæk, den er lige i havet. Du kører vi ind igen. Der var 3 store år. Der var 3 store år, der vi fik ud i havet. Det er hvad? Der står en dag. Vi har taget en nu. Vi har der prøvet. Og nu det er vand, det er øen, der nok tager du ikke. Det er ikke set. Nu er vi her.
igen af. Cầm một cái này luôn. Ha. Cái qua khu đi đây đi. Cái đi cho kia. Đâu đâu đi đi. Ha. Đâu đi đi cháu. Cháu cứ vợ. Rất vợ đấy phải đấy. Nó như đâu thì cũng rất là vào. Cái lũ ấy cái này cái này. Ha. Cái này. Men så jo, hus med kors der, det er jo her. Det er her. Ja, det er her. Ja, hus, det er stå, det er jo her. Ja. Ja, min far, han er 83 år, og han er mødt i 70'erne. Han er jo Og der får vi så i, men om 20 år dem. Ja, der ryger manden med det her, hvis vi får en start. Og det er helt lovligt. Så kan du fejre det her. Det går ligesom længere øen der. Han skulle samle ål op her. Det var en ål, den regner af hav. Hvad? Det var så få, så det kunne gå ind og se det. Jeg ved på, ja, det er godt. Ja, der er noget på. Ja, det er godt. Hvor mange blev det, Johan? Okay. Ja, det er mange. Det var i dag, vi blev millionær over. Så gjorde det 5 i år.
Skal vi hjem til Betty og have kaffe? Nu skal jeg lige hen og se, når de... Sådan. Sådan. Det er godt. Ja, 15 år. Ah, det er sgu da vist godt, vel, er det? Jeg tror nok, at walke ind i 10 stykker, der var der flere til for. Jeg tror, det er snart for mye længere betonet. Jamen, Johannes, den her, før i dag, det var jo den, vi har til de små. Og så den, der står der. Ja, hvad, nu kan du godt tage billedet den der også der. Den bliver vi til de store. Men den ting er forbi. Det var ikke så få man ord, indtil du kunne gå af med hjælp brug for. Nej, det var ikke så længe inden, så vi slet brug for den der. Det er ikke skyld herovre. Det var helt for... Vi har jo også op, vi har flere hundrede år, men det var ikke, jeg tror ikke, det var en 3-4 år. Ja, Vad bär du så, Jose? Ja. Vi kom resten af med sætte syg. Det er små, Vi har 25 år. Nej, ikke mere der. Nå, så er der tid, der har været 20 år i dag. Ja, så går det. blæser af helvede.
Ja. Ja. Hold nu skal gennem om bagved. Du skal dig, der er strandbåd og hold lys. Jo. Ja, der er gode billeder af det, Polle. De kommer jo i avisen hele tiden. Polle, han er den største strandbåd helt klædt. Ja. Skal vi sgu have med dig? Det er vi nødt til. Nej, det er jo det, jeg synes, at vi skulle lige have sådan lidt af det her med træ også her. Og så dem der hjælper os her. Og ham se her, det er jo verdens bedste, det gør jeg jo. Jo, han gætter det godt. Alt for godt. Og Søren, du må helst hjælpe dig selv til, at du er. Jo! Sådan noget, det er nemt, at det er over. Ja, det er nok i dag. Nej, det er Søren Dalsgaard Christensen. Han bor hen på Søndag i Hoved. Og så han søn. Hvad siger du til? Han er i kort. Han bor i kloster. Så Benten der, det er min navn, men det er altid noget, der kalder sig selv med højt Benten. Det er bare altid. Og Polle der, det er den største strandbåd herude. Og det er jo... Hvad så er det for? Nå, du trækker lidt, og der er lidt om. Ja, der er lidt om. Men vi hjælper hinanden lidt med træ op der. Det er fint. Nej, men det er hver ø, der deroppe tager på. Der sidder tyndt i den her dag også. Det har været en godt fedt. Ja, det er jo taget på dag med. Godt. Vi går i gang.
Nu tager de det der med vand af hensyn, så bliver det. Nej, det er du så 17 år. Ja, det står op. Det er kun lige høre, vi er bekendt med det, hvorfor ikke lige. Nu tager jeg siger med det her. Ja, ja. Ja, nu er træk ud der. Nu må der godt komme her. Det blæser nu. Ja, det blæser nu, det er bare. Det var sådan. Det har I. Ja, Det er meget sådan. Ja. Ren muld. Pas på, hvor de kommer væk. Det gør det der. Men jeg så det, det var sådan noget. Ja, du så også, ja. Ja, det er langt til om og det der, ja. Så kan du se, må jeg stoppe det der. De laver for at se. Det er det, hvor de dør, når man altså. Det er hvis der har et hus i en par 100 år, så samles der jo en masse af. Der kommer ingen spændende ting ud her nu. Pisse det. Men nok for Der kom sådan en jyde fra det ud af det hen på vores. Så der kom sådan en jyde fra. Specielt Altså det første. Ja, vi så har vi ved at styre, at det var... I ved det. Det skal sgu riges nogen Ja, det må der være. det var der er en, han sommerhus deroppe, og han sagde, at han er med jer, var overfejlet ude i... Du skal gerne godt finde tårn. Du skal være som høj. Jeg ved, han var fra Viborg eller sådan noget. Han var i hvert fald professor, og han siger, han sagde, at vi er udtykket af fabrikeret omkring Idum-området for nogle år siden. Og så vidt jeg ved, så har han næsten samme som den Viborg, der til at stå inde i hans skjul. Det var nemlig helt streng. Det var nemlig en fin person, den her. Ja. Det er sådan den her almindelige lille jydepot for sådan der. Nej, det var oppe i den højde der. Det var ret høj en. Nu vil jeg regne med, at du også kommer nå klædt, og der er lidt mere der. Ja, det er så.
Det er Følstad der, det er jo også. Det passer til. Ja. Det var Aarhus Karl Lav for 5 år Vi skal siden. have ferie nu her. Vi kører mere til tid, men nej, det er sgu lige meget. Jamen det der, det er for SI 900. Jo, det er det hele. Nej, det er en år, det er nu. Ja. Jeg har i verden dammet med en gang. Der bliver han faktisk sådan bøj på den klog med en. Det er navn, det er jo de I dag er tandlægen, så. Ja. Ved du hvad? Men det kan være jo ikke. Ja, vi er der. Hvor det var det. Han tager ind der. For 5 år siden, der hørte der også her. Mange vikar. Nu er det dog. Og det går lidt tæt på det. Så går den i kvarteret, eller den i snak med det. Og det var transkåret. Nu var en plads med. Ja, det går over, ja. Ja, jeg kom til det. Nej, nu må først have en bil. Ja, 55. Ja, nu vi holder hernede ved at skrå vej hernede, og det, vi vil godt prøve at optage lidt af det miljø hernede, og dem, der høster. Og det er i dag den 3. januar 1997, og det er Ivers fødselsdag, og det er også min fødselsdag. I prøver at sætte tillykke, det er lige meget. Tillykke med. Og ser du så, vil vi starte over ved Iversen derovre, Christian Iversen derovre. Og han sagde hvor gammel han er, og han sagde, hvor han bor. Vi starter ved Iversen. Jamen, jeg hedder Christian, og jeg er 35 år. Og jeg bor ulovligt i en sommerhus ude i Løbjerg. Christian, han er en friluftsmand. Han er jæger, og han ja, så Anders Ungkarl, men det, han driver vist nok sådan lidt. Men det, vi tager den næste. Jeg er Jens Christen, der bor oppe i Røgslund og på lidt hobbylandbrug. Jens Christen, han er minkfarmer, og han har drået landbrug, og han har været med os i adskillige år, sådan, og han er også tækkemand ved siden af. Så det, han er meget alsidig mand, dygtig mand. Tål næste der. Prøv bak. Jeg går på huset lidt her. Nej. Poul, han var med i og med ude at høste i, jeg tror i 15 år. Og det var sjovt med Poul, for den første dag han var med, så sagde han, her, det holder jeg sgu til en dag med, så. Men efterhånden, som han fik sig rettet og lidt over hylde, så har han været en virkelig god mand for os. Vi har været glade ved ham. Og jeg skulle helst fra min kone og sagde, hun kunne desværre ikke komme. Det var nok for, hun skulle have en ben, men hun går altså med en ben, der er lidt bræt, så det skulle jeg helst få, du sagde. Altså. Derfor, det var en årsag til. Næste. Det er Preben Frank, der kommer på Væsel. Ja, Preben, han er landmand og er en meget aktiv mand. Det er en stabil mand, det er en mand, man kan regne med. Det er en af de gode også. Det er anden år, Preben, han er med en Nejse. Og det er vi kun en god erfaring med. Ja, det var i Virbæk. Det er lidt bra i gang. Ja, Orl, det er en mand, der siger så meget sådan, men vi er også en mand, dem vi kan regne med. Vi starter i 70'erne år ved hans far op på Gjøring og høstrører for ham, og vi høstrører for den sind. Og vi er virkelig været glade ved at komme til Gjøring og høste i rør, og Orl, han har været meget sjældent i rør også, og hjælper os lidt i kvæld også, og hjælper med høst. God mand. Ja, jeg er næse, og jeg mærker med ham med Leif, der står derovre. Jeg bor på huset med klædt, og
vi i Østerø siden 1900, så vidt jeg husker, 73. Ja, nej, så med, vi fik den første rørhøst i 73. Og før den tid, der høstede vi med binder. Og der er nok nogle af de unge mennesker, der siger, ja, vi ser komme lidt nemt om ved i dag. Men hvis vi kommer tilbage og tænker over, hvordan vi starter med høsten og slæven op, og det der, jeg tror den første rørhøst, da vi købte der i 73, det var omkring 45.000. Det var lige der til 47. Nå, det var 7. Nå, okay. Det var nærmest. Ja. Og vi spurgte ikke til, om hvor vi tændte. Nej, vi tændte den første år. Og så vi har gjort det princip med, at jeg tror aldrig, når vi skulle have en ny maskine, at vi har skulle i banken og spørge ret meget om det. Vi har gerne kunne klare, heldigvis. Men det er jo også fordi, vi har haft så gode, stabilt medarbejde hele tiden. For det, vi kan sagtens finde oversvig, men hvis ikke vi har nogle gode folk, så er vi ikke meget værd. Så det er ligesom dem, vi må tage for, at vi kan komme lidt nemt om ved i dag. Vi tager den næste. Det passer. Jeg hedder Karl Vestergaard, og jeg bor i Sønder Klint. Og jeg er begyndt at høste rør i 53 med traktor og sjælbinder. Og blev ved med til omkring 1982. Så med til Ivorland. Ja, i dag der renser jeg bare rør. Ja, jeg er med, du tog, hvis det var lidt kørt også. Jo. Det gør jeg da. Skal vi have lidt med nu? Nej. Ja. Ja, når du spørger om det. Nå, det er du simpelthen klart til det. Nå. Ja. Hvad skal jeg sige mere? Dengang vi holdt op med at høste med traktor og sjælbind, det var jo fordi, der kom noget mere moderne kram, som vi har forstand nu. Og derfor lå vi dem gør, som havde det forstand til det. Og det er I fortsat. Jamen Karl, han har været en af de aktive hernede, og den ene hernede med høst. Han høstede til, og han høstede værn, og han høstede snart over det hele. Og det var med traktor og binder, og dengang han havde hans kone, da hun passede hjem og børn og det hele. Altså, det var en aktiv rørhøster, der var hernede på det tidspunkt. Og i dag der har han desværre mistet hans kone, men vi er kommet til Karl. I var med, vi kom til Karl. Det er mange år, og vi er altid velkomne, når vi kom. Og i dag der rendte han så rør op og spillede lidt kost, som han sagde. Vi tager den næste. Ja, jeg hedder Hans-Jørgen Kjelsen, og er 50 år, og har været med i rørhøsten nok i omkring 40 år. Og startede jo med traktor og sjælbinder, og siden så gik vi over til mere moderne. Og det er så blevet lidt avanceret siden den tid. På vores område, det er så her omkring Værning. Og vi har helt til Ivorland i starten her, det er rigtig godt samarbejde og kammeratskab med dem. Og det håber jeg selvfølgelig fremover. Så har vi Ja, Hans Jørgen Kjeldsen der, han er også som helt hans fars tid, og som nu her har været aktiv rørhøster hernede i Sønderjylland Fjord. Og vi har et vældig godt forhold til Kjeldsen i hele vejen igen.
Kelsen, han driver også noget landbrug ved siden af, og så er han rørhøster. Og han er for øvrigt også talsmand for foreningen. Vi har en forening med Nissum og Dal og Ringkloven Fjord med hensyn til udsættelse af rørhøst. Det er sådan med, at Skov- og Naturstyrelsen de har lavet sådan med, at når vi kommer til 1. marts, så skal vi spørge om at få lov til at høste tagrør. Og det er noget helt nyt, men så må vi nødt til at have en talsmand. Vi giver sammen alle rørhøster og fin talsmand, og det har været Hans Jørgen Kelsen. Og det er han klaret godt. Rigtig godt. Og der har nogle problemer. Nogle af det der. Så har vi Jens. Ja, jeg kunne ikke først. Nå, okay. Det sagde jeg ikke noget. Jeg var i Jens Jørgensen. Jeg var på i Nørrebro. Nu er jeg blevet rørt i det år. Er det højt? Og længe var jeg hørt de sidste år. Hørt virkelig hjælp mig at binde. Eller jeg kan godt sige, at jeg blev 75 næste gang. Det er en dyr år med små. Nej, det betyder ikke noget. Det betyder ikke noget, nej. Det er højt i den ane. Nej, det er højt i den ane. Det er 10 år endnu. Men jeg regner med, at jeg bliver så længe jeg kan. Ja, vi har jo som sagt høst for Jens og Karl heroppe på vandet. Det har vi gjort i mange år, og vi har altid har et godt forhold. Jens han har altid været en gæstfri mand. Så lille tur ind til Bauer og lidt med ud til os sådan. Det er vi så stor pris over altid også. Og det skal han i hvert fald have tak for. Vi har også helt mange gode cirker nede ved jer. Og det har der været med til at prøve hvor lille tilværelse op på klædt også. De har jo været slemt til at komme af dem. Det skal I da have. Men det er gået stille og roligt, sådan det er også rart, når det er sådan. Ej, vi har, men det er også det, jeg tø, at vi var med, at vi skulle sådan lige have lidt. Vi har så meget med at gøre hernede, så vil vi gerne have lidt sådan også lidt senere. Så Det håber vi fortsat. ja, det håber vi i hvert fald. Vi siger tak for. Skal vi have? Nej, du kunne høre glemme. Hvad var det, du skulle have Øendalen i? Nej, det var næse. Hvis du skal have en realistisk spiller og den næse han høster, så skal vi have ham lukket op i et blæv, for der plager han det sige. Så når jeg du skabte, han smider mig navn. Det kan jeg godt se, det er en ting. Jeg glemte det der. Det var sgu ikke bag, den Christian Øversen han fik. Han fik sgu en af. Ja, han kan manden gå, og han er kommet af med en kommet af med minutter. Altså, det er Christian i går, du ved, det nu skulle han jo, nu vi bor det før, han starter på det her, og så skulle han i video, og så jeg igen, han kom med slips så. Ja. Og vi skulle være pære. Så kom han sådan med den der, du ved, til. I er med det der møg at gøre. Jeg er lige på, Ja.
Poul Bang, der kommer der nu. Jeg står herude, du kan køre ned på. Han det glemte helt til tillykke, det skal jeg da huske. Det er tillykke med din like. Kører han på den anden side? Ja, han kommer. Der var lige et lille blød hul. Nu er jeg på fest. Nej, det kan jeg ikke. Det er for langt, der kommer her. Nå, han har fødselsdag. Nej, det har han. Han på bold? Nej, det er jo der fødselsdag. Nu kører vi hjem, eller? Hjem og redigere. Hvad hedder du? Det er hjem og redigere. Nej, det er værd. Med det lort her, ja. Ført, 150, 150 en gang. 150, går 150, 150, 150, og så har vi et ordentligt dynglægte her. 300. Vejgaard tror han får en for 300. Gør han det? 300 en gang, 300, og en halv, 300, og 400, og en halv, 500, 500, 500, 500, 500, og en halv der. 600. 600, 600, og en halv, 600, 700, og 700, 700, så går 700, 700, 700, og 20. 27, en halv, 7,5, 7,5 bund, 7,5, går 7,5, 3. Brejerne her, man kan tage brejer. Tæller med nummer 5, hvis man vil lægge fast være på nummer 3 her. Bund. 100, 100, først 100 anden.
Gået på 100, 110, 110 en gang, 110, 110, 120, 120, 120 en gang, 30, 130, 130 første gang, 130, 130, 130, alle en fed. Og så 4 og 5 med. Så alle en fed. Ja, og så nummer 6 stolper her. Hvad skal vi have på dem? God. Først 100, 100, 150, 160, 160, 160 en gang, 160, 170, 210, 210, 210, 210, 250, 250, 250, 250, 300, 300 første gang, 300, 300, 300, 310, 350, 350 en gang, 400, 410, 410, 410, 450, 450 en gang, 450, 450, 450, vej. Nummer 7 kan få 8 med og 9 til samme pris. Hvad skal vi have for nummer 7? God. Hvad siger 100, først, 100 anden, 110, 120, 120, 30, 130, 40, 140, 150, 150, 150 til godt, 150, 150 der, 170 der, 170, 80, 180, 180 en gang, og det var i går. Og nummer 10, god. Hvad skal jeg på det? 50 først, 50 anden, 50 kroner, til godt for 50, 50, 50, og det er Ulla Klokken. Undskyld. Så har vi nummer 11. Så har vi nummer 11. Man kan få med. Man kan få med. Lyt nu til, hvad jeg siger. Man kan få stolper med til med nummer 15. Sammen 200 bud der. Først 200 anden. 10, 20, 220, 220, 30, 230, 40, 250, 60, 300, 300 bud. 10, 310, 310, 3,5, 3,5 bud. 350, 350 en gang. 350, 350. Hvor langt vil du? Se med. Hvor langt? Til og med 15. Til og med 15. Hvad? Ja, godt. Så har vi 16 brædderne her. 200 bund. 200 først. 200 anden. Lund og 220. 220 en gang. 220. 30. 40 og 80. Det er lidt, når man ikke kan følge med, hvordan man bygger. Samme pris som tommel. Hvad her det? Så har vi nummer 17. Der kan man få 18 med til samme pris. Og hvad var det, han sagde? 260 er det budt. 260. 260 en gang. 260. Skal gå på 260. 70, 270, 80, 300, 300 og 20, 320, 320 en gang, 320 og 40, 340, 350, 350 er budt, 350, 350, 350, 350, og det var Thomas, han tager 18 med. 30, 40, 240, halv, 250 budt, 300, 260, 270, Er det frit leveret? 270 er budt, 270, 80 og 280 der. 290, 290, 300 der, 300, 300 godt, så går 300, 310, 310 en gang, 20, 320, 320 en gang, 320, 30, 330, 40, 340, 340, halv, 3,5, 3,5 godt, så går 3,5, 3,5, 360, 360 en gang, 360, 360, 360, og det var det. Så har vi stolper. 350. Ja, og der er budt 500. 500 første gang, og 10. 510, 510. Skal jeg gå 510? 510. Nu begynder han at få for billigt. 510, 510, 510. Det var Vejgaard. Så har vi brædder. 200 budt først. 200 anden. Og 2,5. 2,5 budt. 250. Og 250. 250. 60. 70. 270 budt. 270. 270. 270. Brandfoden. Så har vi nummer 26. Stolper her. 27 går med på samme pris. Hvad skal vi have på nummer 26? 300 bund først. Og 4. 400. 400 bund anden gang. 400. Og 400. Og 20. 24. 420. 420 anden gang. 420. 420. Og det var det. Ja, det er 24 nummer. Ja, det er det. Vi kan tage 27 med til samme pris. Der er vi 28. Der kan man... Nej, det kan man ikke.